Habibi, rouletten er på spil igen. Hvem skal den røde og den sorte snakke med i dag? Let's go! Rouletten er tilbage igen. Vi skal snakke med Johannes. Hør, hvorfor han kvittet? Han giver simpelthen op, og det kan Mikkel og jeg ikke rigtig forstå. Nej, og det er også meget tidligt, ikke? Vi skal op og høre, hvorfor han kvitter. Det er en stor beslutning. Han bliver jo ikke sendt hjem, jo. Han bliver jo smidt hjem af Kjeldberg himself. Det er ikke godt, du. Nej, det er også lidt fæsent. Nu må vi se, hvad han siger til det, den unge mand. Lad os gå op og snakke med ham. Jeps. Habibi. Bum! Habibi! Johannes! Ja? Velkommen til rouletten. Tak. Vi har det bare med at smide tingene på bordet. Ja. Altså, vi pakker ikke rigtig noget ind. Nej. Du har været med i årets Robinson. Ja. Det var en vild oplevelse her. Du var på hold. Nå. Flow. Var det godt hold? Det var et vildt godt hold. Du skal være ærlig. Ja, altså sådan i landgangen der, da vi skulle vælge, hvem vi, altså sådan hver en, så synes jeg bare, at hver eneste valg, den person, som jeg egentlig havde håbet på, de ville vælge. Og jeg tror også i høj grad, at vi ligesom i starten af den udvælgelse på en eller anden måde fik skabt sådan en, både Rødt Syd fik skabt ligesom deres retning at vælge på, og vi fik ligesom guidet på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad det handlede om, men ja, det var bare nogle mega dejlige mennesker. Altså fede mennesker at være sammen med, og var vildt taknemmelig for det hold, vi ligesom fik skabt, og den holddynamik, der var. Det virker også sådan. Ja. Det virker også, som om det er nogle godt sammensømmet hold. Helt vildt. Har du set alle sæsoner af Robinson? Jeg har ikke set nu. Jeg har set lidt, da min ven Ville Bay, han var med for nogle år siden. Så jeg Robinson, og så var jeg sådan, det er sgu egentlig nogle meget cool mennesker, der er med. Og så lå jeg egentlig ligge der, og så kom der reklame for et års tid siden, eller sådan noget med, at man kunne tilmelde sig, og så de så meget cool ud, dem der var med, og de blev sådan ikke portrætteret som nogen, der var hat og briller. Første gang du søgte? Ja. Nogensinde? Ja, og jeg havde aldrig nogensinde tænkt, at jeg skulle være med i noget sådan reality eller... Men prøv lige at høre her, nu går jeg lige hårdt på. Det ender jo med, du giver op. Hvorfor? Jeg mærker, min krop opfører sig på en måde, som jeg aldrig nogensinde har oplevet før. Mine ben begynder at... Altså, jeg kan ikke stole på dem mere. Mine ben kan bare, altså de kunne ikke mere, så det var også der, hvor jeg endte med så kollapse før, altså så vi er nødt til lige at spole en lille smule tilbage, tror jeg, i forhold til, at jeg kollapsede der inden ø-rådet, ikke? Der havde gået et døgns tid, eller halvandet døgns tid, hvor jeg bare kunne mærke, at nu begyndte det virkelig at gå hurtigt ned ad bakke for min fysiske tilstand der. Jeg tror primært, fordi jeg kom ind som absolut, altså vi snakkede lige før om, hvor fysisk arbejde, og jeg er hele tiden i bevægelse. Så jeg kom også ind med en fedtprocent på 7 i forhold til, altså, der var ikke nogen andre, der var dernede. Så jeg tror også bare, at det ramte mig hurtigere end alle andre. Det var i hvert fald det, som jeg oplevede. De andre var der ikke. Det virkede ikke, som om vi var helt dernede. Så jeg kommer også på klinikken der, og bliver gentaget en gang, spurgt om jeg vil stoppe, og stopper ikke rigtig på en nedtur, eller sådan. Jeg kan godt lige stoppe på en succes, hvis det giver mening. Ikke nødvendigvis, at man ser det her som en succes at stoppe på den her, men jeg følte i hvert fald, at det ville virkelig være en nedtur, hvis jeg stoppede på at komme ud på den der klinik. Så jeg ville meget gerne tilbage og se om ikke, at jeg kunne ligesom få den kørt op igen. Men de sagde også, at jeg var meget langt nede i forhold, altså at jeg skulle have kommet noget før, fordi jeg var så langt nede, at de ville have meget svært ved at få mig op igen. Men Kjeldberg siger noget om, at dine tal var som alle de andres igen. De var normale tal igen. Ja, altså, jeg ved det ikke, for det var de eneste tal, som jeg ikke så. Alle andre tal viste de mig og forklarede de mig, men jeg hørte ikke de der tal. Så jeg ved ikke, altså, de må være udmærket, men jeg er bare nødt til på en eller anden måde at mærke efter i min egen krop, og jeg har hele mit liv været i god kontakt med min krop, men ikke nødvendigvis altid lyttet til den, og lyttet til de signaler, den ligesom kom med. Og ja, det var jeg bare nødt til på en eller anden måde at respektere nu her. Men det vil sige, det er simpelthen på grund af din fysiske form, tænker du, at altså den måde, som du ikke har kontakt med din krop længere, er det derfor, du stopper? Fordi han siger jo også et eller andet Kjeldberg om, eller du siger til ham, ja, at du har egentlig fået, hvad du er kommet for. Og der tænker jeg, det undrer mig bare lidt sådan, ja, at, fordi du har været 12 dage, og du virkede ikke som en, som var på vej hjem af, og så jeg kan bedre forstå, hvis men det kan godt være, at du ikke har haft lyst til at sige det måske på tv eller andet, men altså, jeg kan bedre forstå, hvis det var, at du har kollapset der og haft det skidt op til da, og stadigvæk føler, altså man kan jo stadigvæk godt, selvom man er tallene er i orden,
kan man stadig godt føle, at man måske ikke har et skot i. Ja, altså vi brugte ligesom, så efter det jeg kom tilbage på øen, så var jeg kom tilbage på dag 10 eller sådan noget, tror jeg det var, ikke? Så jeg havde omkring 1,5-2 dage, fra jeg kom tilbage fra klinikken til jeg så gik ud igen, ikke? Ja. Besluttede mig så også ligesom for at give den chance, som den ligesom på en eller anden måde, jeg følte ligesom, at jeg burde give den en chance mere, ikke? Men kroppen kom ikke rigtig ordentligt op i gear igen? Jo, altså de 2 første timer af hver morgen, de 2 morgener, der jeg var der efterfølgende, der var det ligesom som om, at der var det udmærket. Så det selvfølgelig ikke godt, men så begyndte det at gå ned derfra. Så aftenen forinden, eller eftermiddagen forinden, hvor jeg sådan så stopper, der siger jeg allerede der, fordi der har jeg gået en dag, hvor det er gået en lille smule op, men så også bare meget ned igen, og de samme symptomer i forhold til ikke at kunne stå på mine ben, og være bange for, at jeg falder, hvis jeg går ned ad bakke og sådan nogle der ting. Begyndte ligesom at vise sig igen, så der tog jeg fat i produktionen og sagde, den er ikke god, og jeg tror, jeg er nødt til at trække mig. Og de var sådan, det skal vi vide nu, fordi nu kommer aftenholdet, og vi vil gerne sørge for, at det store crew er inde, som kan filme det her. Så vi skal enten vide det nu, eller også så skal vi vente til i morgen. Så synes jeg, det var lidt for lidt tid at have givet den omkring et lille døgns tid, ikke? Så der valgte jeg at sige, okay, lad os prøve at se så i morgen, hvordan det ser ud der. Og der var der så ikke den optur der, som jeg oplevede umiddelbart efter jeg kom tilbage fra klinikken om morgenen, ikke? Så det var der, hvor jeg var sådan, okay. Og så havde jeg nogle ting, som skulle falde på plads. Hvis de ting falder på plads, så kan jeg på en eller anden måde trække mig med ro i sindet og med helbredet i orden. Hvad skulle falde på plads? De ting, der skulle falde på plads, det var den primære ting, der skulle falde på plads. Da jeg hørte, at Theis han havde tænkt sig at tage den her dyst, det var, at han vandt, fordi ellers ville Simon både miste mig og så også Theis på samme dag. Det ville ikke, altså jeg er en holdspiller, har dyrket holdsport hele mit liv. Ja, så havde han været lidt for alene. Ja, så der besluttede jeg mig for, hvis Theis vinder i dag, så kan jeg med alt i orden trække mig, fordi så ved jeg, at der ligesom er en, som kommer tilbage til Simon. Og så ved jeg også, at Hold Nord står stærkt, uanset næsten hvem Theis trækker tilbage, men hvorimod hvis Theis han forsvandt, så ville Hold Nord også være ekstremt svækket. Ja, så havde det set skidt ud, hvis du også var smuttet der. Helt vildt. Så det var ligesom de 2 ting, som den stod med. Så det var også først til jeg kommer frem til, eller til vi kommer frem til dysten og finder ud af, at Theis har vundet, at jeg er sådan, godt, det var det. Så bliver det her den absolut sidste dyst for mig i Robinson. Det bliver den dyst, jeg skal til nu her. Og det var også derfor, jeg aldrig nogensinde gav slip på det ræb. Og aldrig nogensinde havde tænkt mig at give slip på det ræb. Fordi jeg vidste, det var ligesom det punkt, som jeg skulle sætte. Hvis jeg havde bestemt mig for at slutte, og så havde jeg stået det op som en konge til sidst, så havde jeg sagt, så havde jeg nok lige lavet op på min beslutning i baghovedet. Men ja. Men du var fast besluttet? Altså jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at der ikke var et eller andet, som sagde i mig sådan, okay, skal vi fortsætte den her? Men så igen, så den dyst, den var så mental, især for mit vedkommende. Jeg stod bare der, og også Kjellberg siger, jeg var bare i sådan en, altså et trance på en eller anden måde. Jeg havde bare bidt mig fast, og det var bare det. Det er også vildt, du kan stå så lang tid, når din krop er så svækket, eller din ben, som du siger, og alligevel holder du den. Hvor lang tid stod I der? 20-25 minutter? Hvor lang tid stod I der? Ja, sådan noget, jeg kan ikke, sådan noget lignende. Ja. Hvad er det mest? Var det virkelig, fordi at din krop var sådan der, eller var det, som du sagde på kamera, at du havde fået nok? Du havde ligesom fået, hvor du kom fra. Sådan har det været mange gange i løbet af mit liv, hvor jeg ligesom er kommet har fået en skade af en eller anden slags, eller hvor der er sket et eller andet i ens liv, hvor man ligesom kan stoppe op og ligesom få lov til ligesom at trække vejret og ligesom trække sig ud på en eller anden måde og se tingene sådan udefra på en eller anden måde, ikke? Og den tur på klinikken, hvor mit helbred lige pludselig var en brik, som blev sat i spil her, og jeg så fik på en eller anden måde muligheden for at trække mig ud og så opleve og få en lille smule overskud. Jeg havde fundet sukkervand og sådan nogle der ting ude på klinikken, ikke? Ved så at opleve alle de ting, som jeg på trods af, at det kun er 12 dage, jeg var der, havde oplevet, så tog jeg ligesom dem selvfølgelig med ind i overvejelserne i forhold til, skal jeg stoppe nu med alt det, som jeg har oplevet, og alt det, som jeg har fået, og også alt det, som jeg har givet, mens mit helbred er i orden? Eller skal jeg se, om jeg kan trække den en lille smule længere, og så på en eller anden måde sætte mit helbred i spil igen? Og der var jeg bare nødt til at vælge. Helbredet. Så man kan sige, det du kom for, du har selvfølgelig ikke fået det hele, du kunne have været ind, måske sammenlægning og finaler og muligt, men i forhold til dit helbred? Jeg havde et mål om, 100%. Jeg havde et mål om, jeg skulle ikke, altså det fortalte jeg også dem, som jeg nu fortalte det her til, ikke? Altså familie og sådan noget,
at jeg kommer ikke med det første fly hjem. Jeg skulle være der til sammenlægningen, ikke? Og det tror jeg også mange andres mål er. Det er ligesom målet, og det havde jeg også 100% set og mig selv i. Lige indtil mit helbred begynder at stå og vippe der begynder jeg at overveje, om det også er det værd at trække en lille smule længere. Så det er en kombination af det der med, for det lyder, jeg synes bare, det lyder mærkeligt i mine ører. Vi tænkte meget over det, mig og Løjer, det der med, at du havde ligesom fået, hvad du kom for. Og 12 dage, det er jo, der er jo meget mere længere ude af kalenderen der, ikke? Så, men i forhold til din krop, den driller lidt, og den lever du af jo, så kan jeg måske bedre forstå det lidt nu. Ja. Jeg troede, du ville vinde. Ja. Og jeg tror, at der er mange derude, der tror, at du vil komme rigtig langt i ekspeditionen. Men også som personlig træner, så burde du jo netop kende alle at fighte. Også selvom man er fysisk træt. Ja, men helt sikkert. Altså, jeg har jo været elitesportsudøver i meget af min ungdom og sådan nogle ting. Spillet amerikansk fodbold og været blandt de 5 bedste i verden. Så jeg ved udmærket godt, hvad det vil sige og ligesom at give den gas og gøre alt, hvad man nu ligesom har i sig, og det var måske også den tid, hvor jeg ikke rigtig lige lyttede til min krop. I den tid har jeg så også trukket nogle af de men, som jeg render rundt med nu her med, som jeg skal leve med resten af mit liv. Ikke? Jeg har altid og har altid været den, som har kørt længst og presset tingene længst ud og aldrig stoppet eller fundet en stopklods. Og det var også derfor, at jeg valgte at melde mig til Robinsons, fordi jeg var sådan, det er så ekstremt. Lad mig opleve, hvem er jeg, når jeg ikke har spist og ikke har sovet og er sammen med de samme mennesker, og hvem er jeg så? Så det var for at komme ud i, prøve noget helt vildt ekstremt, som jeg også begge to har været ude i. Ikke? Hvordan var det at få den besked af Kjeldbjerg? Han snakker jo meget kontant til dig jo. Det var meget voldsomt. Altså, jeg blev virkelig rystet. Altså, det tror jeg også, man kan se på kamera, ikke? Jo. En årsag til Kjeldbjerg, han er så sindssygt god til sit job, det er, at han har en energi, som virkelig kan få folk til at rykke, eller stå ret, eller et eller andet, ikke? Og den fik jeg med fuld skrue der. Så mangler bare lige på med klipklappen også, jo. Præcis. Ja. Men det var faktisk så voldsomt, at produktionen kom over til mig bagefter og sagde, at vi havde ikke regnet med, at han var kommet med den der, og i den grad, som han så gjorde. Så produktionen var over undskyld efter, at han kom. Men jo altså også flere tusind, der tilmelder sig Robinson, eller som forsøger at komme med jo. Ja. Så det er jo egentlig en plads, man tager for en af de andre. Nu kan jeg sidde her og være bagklog. Men... Ja, men jeg kender jo også flere af dem, som har tilmeldt sig, og som jeg også har taget pladsen fra. Det vil sige, er kommet ind i stedet for dem. Ikke? Det er jo ikke mig, der har taget en plads. Det er jo nogen, der har valgt mig til at være med. Ikke? Og I ved jo også, hvor lang castingsprocessen er. Vi skal igennem 7 castings eller 6, eller hvor meget det nu er. Ikke? Jeg kan jo ikke tage ansvaret for, at casterne, Danmarks bedste caster, har valgt mig frem for andre. Det kan jeg ikke tage ansvaret for. Det er jo deres job. Men var du lidt forberedt på, at det er ekstreme forhold? Jo, 100%. Altså, der er jo ikke mad bag kameraet, der er jo ikke noget jo. Det er jo bare at tage det, som det kommer. Ja, altså, vi snakkede om, da vi kom ud på øen alle sammen, og selvom at der er nogle af dem, Toft blandt andet har set alle 25 sæsoner og sådan der, så var de stadig overrasket over, altså, hvor skrællet det var i forhold til mad, og at der ikke var nogen kokosnødder, vi kunne samle fortræde, som der har været i tidligere afsnit. Vi endte også på en strand, hvor der ingen fedt, eller jo, jeg fiskede og fangede på den første gang, fik jeg sådan noget 10-12 fisk eller sådan noget, af de helt små, ikke, hvor de andre væltede sig i fisk. Så der var også nogle ting, som ligesom havde gjort det på lige nøjagtigt det punkt, hvor jeg måske var den svageste. Der var der nogle ting, som ligesom var sat sådan så, at det var gjort lidt sværere på det punkt, ikke? Fordi jeg vidste uden tvivl, at det var min akillessene, før jeg tog afsted. Og jeg forsøgte at spise æblemad med flødeskum og det hele hver anden dag. Så hørte jeg så nogle af de andre, altså der havde de spurgt midt, ikke? Sådan, okay, hvad skal vi gøre? I skal bare spise. Så blandt andet Simon kørte bare mayonnaise med ske. Og forsøgte jo bare at tage på, ikke? Jeg var måske ikke helt så ekstrem, men samtidig så havde jeg også et job, hvor jeg hele tiden, altså jeg sidder ikke ned i løbet af en dag, og der var virkelig pres på i måneden op til. Så jeg løb jo rundt med, altså jeg formåede at tage 3 kilo på op til, ikke? Men det var ikke nok. Var det hårdeste ved Robinson, det var vel ikke sulten, var det kedsomheden? Eller hvad var det hårdeste for dig? Eller var det et savn hjem til? Det var meget sjovt, fordi... Det der er mange, der undervurderer, hvor kedeligt det egentlig kan være på sådan en ø, hvor man ikke laver en skid. Man ser kun det spændende på tv. Jo. Ja, nej.
Det var ikke min udfordring. Altså min udfordring var energien, altså maden. De første 4 dage, eller 3 dage, der gjorde det virkelig, virkelig ondt for mit vedkommende. Der havde jeg andre ikke sådan synderligt store problemer, men der gjorde det virkelig ondt for mig. Så kom jeg ligesom ind i sådan en, hvor min krop bare havde accepteret, nu får du ikke noget mad. Og så 7 dage inden eller sådan noget, så fik vi i hvert fald det der kilo fisk, som jo, når man fordeler det ud, når man skærer hovedet og knogler alt muligt fra, så er det sådan noget 75 gram eller sådan noget. Ingenting. Men så kom der en lille boost der, men så var vi alle sammen fuldstændig ødelagt. Ligesom hvis man spiser et kæmpestort stykke, altså et kæmpestort måltid, når man er herhjemme, så er man helt vask, og man har ondt i kroppen og oppustet og alle mulige ting. Sådan havde vi det efter 75 gram fisk. Så jeg tror egentlig bare, det var egentlig det, der var det hårde. Jeg spillede en lille smule petanque, og der var masser af ting at tage sig til, og jeg tror også, at jeg brugte så meget energi på det ild der i starten, og Martin han brændte virkelig meget af. Altså han er en maskine. Han er den, der har sat mig allermest på plads, rent fysisk af alle, tror jeg, i hele mit liv. Jamen, det var maden, der stopper for mange af de ting, som jeg godt kunne tænke mig. Så kommer spørgsmålet til millionen, hvor du kan svare med hånden på hjertet. Kom med det, løg. Har du fortrudt det? Nej, jeg har ikke fortrudt det. Har du fortrudt, du gav op? Nej, det har jeg ikke. Heller ikke, da du sad fyren på vej hjem? Overhovedet ikke. Nå. Slet ikke. Og heller ikke på vej ind i båden? Ingenting? Nej, overhovedet ikke. Heller ikke efter du kom hjem og blev mæt og få energien igen? Det er jo meget sjovt, fordi det er jo nemt, altså, og du kan kun spørge om det, fordi du ved det, ikke? Ja, præcis. Ja, så jo, man kan godt tænke tilbage og være sådan, nu fik jeg burger, og der var æblemad og sådan noget, der var inde i fældeaften i går og sådan nogle ting, ikke? Så når man sidder der, eller bare har fuld mave nu her eksempelvis, ikke? Så kan jeg jo godt sidde og sige sådan, ja, jeg kunne godt have presset lidt mere, tror jeg. Eller det er jeg ret sikker på, det kunne jeg godt have gjort. Men det er jo fordi, at jeg kan jo ikke huske den tilstand, jeg var i på det tidspunkt. Så jeg er på en eller anden måde bare nødt til at stole på, at den beslutning, jeg traf i det moment, det var den rigtige beslutning i det moment. Fordi ellers så kan man jo gå og tænke tilbage og tænke sådan, ja, man har en kæreste eller et eller andet, så kan man tænke, det var en fedeste tid at være single, piskedeligt at have en kæreste nu, eller omvendt, altså når man er single og tænker sådan, bare jeg havde en kæreste, eller. Så der må man, tror jeg, bare stole på, at den beslutning, man traf, det var så, det var den rigtige. Så vil jeg gerne omformulere mit spørgsmål. Kom med det. Kjellberg ringer til dig i morgen. Okay. Og så siger han til dig, Johannes, prøv at høre, det her, det gider vi ikke finde os i. Du skal med næste år. Ja. Hvad så? Så bliver jeg 100%. Så vil du tage med igen? Absolut, men jeg kan love jer for, at jeg vil virkelig sørge for at fylde indenbords. Altså, ja, vi havde 3-4 uger til, det havde I jo også sikkert, til at forberede jer til, altså fra I fandt ud af, at I var med til, I rent faktisk tog med flyveren, ikke? Der er flere, der har spurgt mig, altså venner og sådan noget, som har spurgt sådan, altså, hvis du fik muligheden igen, ville du så tage med i Robinson? Så sådan, at ja, hvis jeg fik at vide nu, Johannes til marts eller april, eller hvornår vi skal afsted, der skal du med i Robinson. Så vil jeg sige ja, og det er 100%. Så må du også have fortrudt lidt, du har givet op. Ja, overhovedet ikke. Det vil du ikke engang. Nej, jeg vil... Men du vil stadigvæk gerne med. 100%, men forberedelserne op til vil være meget anderledes. Det er klart, du ved, hvad du er nu indstillet til, hvad du skal. Altså man kan sige, jamen jeg gjorde alt, hvad jeg skulle sådan rent fysisk, og jeg trænede mere, løb mere, var over i svømmehallen hver anden dag og svømme og så videre, sådan så jeg rent fysisk, lige på nær sådan energimæssigt og fedtmæssigt, stod der, ikke? Så den ting, jeg ville gøre anderledes, det var bare at fylde på. Og med det, så vil jeg sige, at det er 100% sikkert. Hvis de siger, Johannes, om 2 uger eller 3 uger, skal du være stadig på Robinson, så vil resultatet være det samme for mit vedkommende. Altså jeg vil stadig sige ja, men jeg vil også vide, at ja, på dag 9 eller 10 eller hvor langt jeg kunne strække den på en eller anden måde, hvis det var, at vi stod på en ø uden kosen eller noget som helst, så vidste jeg, at så ville min krop løbe tør for energi, og jeg ville kollapse. Var det på samme ø, Mikkel? Du har været her. Nordøen var den samme. Sydøen var en anden. Ja, så det var den samme ø, I var på, som det holdt nord-året inden. Ja, okay. Men der er ikke nogen kokosnødder der. Nej, der er ingenting. Jeg gik rundt og prøvede at spørge produktionen, om jeg kunne spise det her blad og det her blad. Ja, det gør jeg også. Der er ikke skid. De sagde, det kan du ikke. Har du mødt nogen hadebeskeder på nettet? Ja, ikke, altså jeg har fået så mange fantastiske, smukke beskeder. Ja, som godt på en eller anden måde kan se bort fra at give op, eller man skal sige, men også godt kan se årsagerne til at give op, og årsagerne til, at jeg gør, som jeg gør, og
den, som jeg har været hele vejen op til, og bare den person og energi, som jeg har. Jeg har fået så mange flotte beskeder omkring det. Der var en kommentar på et billede på et eller andet tidspunkt, og så var der en, der skrev for i lørdags, at jeg virkelig ikke havde noget at være stolt af med sådan en grinesmiley, men det er egentlig bare det, som jeg har fået. Men hvordan tager du det? Jeg har læst nogle forskellige kommentarer, du ved, man følger lidt med, når man har været med før. Ja, okay. Og så er der nogen, der er decideret hårde mod Kemal, har oplevet rigtig meget lort. Ja, det kan jeg forestille mig. Og så læste jeg også nogle enkelte kommentarer, hvor de... Ja, de går meget ved det med, at du har taget en plads for nogle andre. Ja, jeg ved slet ikke, hvorhen har I læst det? På Robinson Instagram. Nå, jamen, ja. Men du er ligeglad, det tager du så tungt? Nej, altså, jeg har bare gjort, som jeg gør, og jeg har bare taget mig selv med ind i det, og taget mig selv ud igen. Ja. Og det var egentlig også det, der var planen, at gå ind med et åbent hjerte, og bare hvem den jeg er, og ikke prøve at lægge skjul på mig, eller prøve at opføre mig på en anden måde, end jeg er. Så, og det var egentlig, og jeg tror også, det var det, som folkene kunne mærke. Og også årsagen til, at de så måske sendte mig til forhandlingerne, fordi de ligesom... Altså, jeg har virkelig oplevet så meget kærlighed fra Viaplays seere, og jeg har også forsøgt at give en hel masse kærlighed og en hel masse sådan, ærlighed og åbenhed til dem, ikke? Så jeg sætter pris på, at de ligesom har set det og taget det ind og kunne mærke det. Og det skal du også bare blive ved med. Ja, du skal ikke tage det til dig. Blev du genkendt meget nu? Delvist. Altså, jeg havde det var så hyggeligt, mand. Der var sådan 2 små, jeg ved ikke, 7, 8 og 9-årige piger, eller sådan, der var ude og gå tur med deres hund nede ved Amager Strand, så kommer jeg gående der uden sko på og sådan noget. Så kigger de op, så de sådan kigger op, og så er det sådan, som om de er sådan fastlåst. Altså, de kan ikke lige tage blikket væk, men de ved heller ikke helt, hvad de skal sige. Nej. Så de holder den der, og så siger, hej. Og så sådan, hej så. Og så får de så kigge væk og griner og går videre og sådan noget. Men ja, så jo, folk genkender mig, men ikke så meget trods alt. Altså, ja, du snakkede med noget om at sidde på Joe and the Juice, og lige pludselig så kiggede alle folk på dig og sådan, ikke? Så, ja, jeg synes, det var sådan lidt mærkeligt. Ja. Den har jeg ikke haft endnu. Nej, har du taget et par afsnit mere, så har du haft det. Ja, det Okay. Nej, men jeg var sikker på, at du var noget langt, mand. Ja. Du var freaking sej, også bare, de havde meget tillid til også, at du blev sendt til forhandling og så videre. Ja, men altså jeg forsøgte også bare at... De kunne sgu da godt lige at stå der en vandmelon eller et eller andet, så de kunne holde derude lidt længere derude. Jamen det var, altså ja. Altså havde I fået ris 2 dage inden, så kan det godt være, at du stadig havde været derude. Men... Ja, for det var meget sjovt og noget meget pudsigt, at sådan der, når de andre begynder at gå ned ad bakke, så får vi ris, ikke? Men jeg startede jo bare på et meget mindre sådan fedtprocentmæssigt end de andre. Så hvis Kjellberg produktionen vurderede, at de andre skulle have ris på dag 11 eller sådan noget, fik vi dag ris eller 10 eller sådan noget lignende i hvert fald, ikke? Hvis det var sådan den generelle, så var jeg jo væsentligt mindre fedtprocent end den generelle. Men jo, jeg ville 100% tage tilbage, hvis jeg havde længere forrådelsestid, eller man skal sige, ikke? Og havde måske sat lidt mere ind på at spise mayonnaise med ske og sådan nogle der ting. Jeg er helt sikker, så vil... jeg havde forsøgt at spille mig, altså fysisk var jeg blandt de bedste, og socialt var jeg måske også en af dem, der var mest vældigt, eller i hvert fald en af dem, som de andre kunne stole mest på, ikke? Som ikke skabte drama og ikke skabte splid og sådan nogle ting i holdet. Fordi jeg i tidligere sæsoner har oplevet, at dem, som skaber splid i holdet, de bliver uanset næsten fysik kyldet ud, ikke? Så jeg var sådan, uanset hvad, så skal jeg bare behandle andre godt og være der for holdet. Så skal det på en måde nok gå. Men jeg havde stadigvæk selvfølgelig i baghovedet med, at jeg havde en 5%, der var så meget lavere end de andres. Jeg håbede på en måde bare, at den var fint nok til vi fik et eller andet at spise. Ved du, der er den Robinson? Ja, det gør jeg. Gør du? Ja, sgu da. Ikke sige noget. Gør du? Ja. Det vidste vi ikke en skid om, mand. Gjorde I ikke? Og det var min buddy. Og jeg vidste ikke, at han vandt. Nej, jeg har ikke sagt noget. Jeg ved ikke, om de har skudt en hvid løgn afsted. Men jeg har da fået et navn at vide. Vi skal ikke snakke mere om det. Nej. Det var meget sjovt at høre, altså alt det der med, hvordan du quittede, og hvorfor du quittede, og du faktisk ikke fortrød det, synes jeg, det var faktisk lidt overrasket over. Og jeg er sikker på, at Kjellberg, han også skal tilgive dig en dag.
Ja, vi har snakket med ham og sådan noget, du ved ikke. Ja, vi har jo alle sammen vores grunde og årsager om bare... det ved man ikke. Det ved man sgu ikke. Det kan godt være, at nogen sidder derude bag tasterne og tænker, det kunne du godt lige have forudset. Du ved godt, du ikke får noget at spise, men man ved stadig ikke, hvordan ens krop den reagerer. Det er lidt svært at genskabe det her hjemme på Amager Strand. Netop, og det var egentlig også det, der var helt årsagen til, at jeg tog afsted, og årsagen til, at jeg valgte for at se, hvad sker der med min krop, når jeg er i de der ekstremer. Det fandt jeg ud af efter 9 dage, kan man sige, ikke? Der sagde min krop ligesom fra, og så endte jeg på klinikken, og så sagde jeg, lad os lige prøve at se, om ikke der er lidt mere at give af der. Og så kom jeg så tilbage der i de 2 dage. Men ved du hvad, jeg har faktisk kæmpe respekt for, at du vælger at sige fra. At du faktisk, jeg savner dine børn ekstremt, og jeg tænkte, ved du hvad, jeg giver ikke det der mere. Jeg kommer aldrig for pengenes skyld. Jeg kommer for oplevelsens skyld. Ja. Men igen, jeg sagde til mig selv, jeg kan ikke give op. Jeg har også alligevel respekt for, at du faktisk egentlig siger fra. Ja, det må være ret svært, fordi alle ved jo godt, hvor meget man bliver ligesom svinet til at kælpe, eller hvad man siger, ikke? Altså, hvor lidt de vil have. Det er jo sindssygt vigtigt for dem, med de penge, de poster i sådan et projekt her, at man bliver derude. Ikke? Så det er næsten den hårdeste beslutning, man kan tage på Robinson. Jeg tror, jeg var så åben og så ærlig over for mig selv, og det, som jeg kom med, at jeg bare var nødt til at gå med det, uanset sådan konsekvenserne ved det. Så bare følge og gå med det, som jeg mærker var det rigtige. Og så lade det havle bagefter. Ja. Og altså, fordi det var jo ikke kun Kjeldberg, fordi altså, jeg tror, det hårdeste for mit vedkommende ved at steppe ud, det var at ligesom gå for mine holdkammerater, ikke? Ja. Og ligesom forlade dem på øen. Vi var så sammentømret hold, var jo på en eller anden måde blevet valgt som sådan et leder, i hvert fald i forhold til forhandlingerne, ikke? Og forsøgte at gå forrest i dysterne og sådan der, så jeg så virkelig mig selv som en, som virkelig forsøgte at holde fast på det her og sammen på holdet. Det var det hårdeste ved at stoppe. Det var der, hvor tvivlen om, skal jeg sætte min krop og mit helbred og mine egne behov over det. Ja, over det, ikke? Altså, ja, eller som du siger, altså sådan, sætte det over styr for ligesom at og så bare ofre mig for holdet på en eller anden måde, ikke? Ja, det er jo hårdt, hvis du selv har følt dig lidt som en af de lidt højere sådan i alle mulige ting. Fordi kaptajnen, han er jo den sidste, der skal forlade skuden jo. Præcis. Men hvad er forhandlingen? Jeg gik ind i forhandlingen med, at vi skal forsøge at finde et eller andet fælles grundlag, fordi ellers tager Kjeldberg tingene, ikke? Og det var også derfor, jeg sagde, at jeg håbede ikke, at det blev Kemal, fordi at jeg tror i høj grad, at han ser det meget som vind, eller altså tab eller vind, ikke? Hvor jeg så det i meget høj grad som sådan, hvad det egentlig var, altså en forhandling, sådan lad os finde et fælles grundlag, så vi begge to er tilfredse med det, som vi får, og så kan gå tilbage til hver vores ø, og have taget alt med, så i Kjeldberg han tager det, ikke? Ja, hvem følte du, der vandt den? Hvem fik de fedeste varer med? Ja, absolut, altså det gjorde jeg, men jeg valgte jo også de fleste af varerne, kan man sige, ikke? Og de varer, som jeg ikke ville have, altså blandt andet de 2 stemmer, det kan man jo sige var strategisk dumt, eller altså afhængig af, hvis nu holde syd end de øvrige eller andet, men i hvert fald jeg tænkte sådan, jeg gider ikke have en jeg gider ikke at sætte mig selv over de andre på hold nord og have en fordel eller noget som helst, vel? Så jeg forsøgte at bruge den som sådan en løftesang til det allersidste, der ligesom kom der, ikke? Men jeg vidste jo udmærket godt, hvad du havde læst Kemals taktik. Jeg vidste jo udmærket godt, hvad han ville. Du kan godt se, hvor der er. Så jeg var sådan der, jeg ved, han udmærket, altså de 2 stemmer der, de er livsvigtige for, at han bliver i ekspeditionen, hvis hold syd kommer i øvrigt, ikke? Så jeg vidste, at han gerne ville have dem, og det var måske endnu mere vigtigt end vores standstående liv, altså sådan rent personligt og for ham individuelt, ikke? Så jeg vidste, at han gerne ville have det. Det var også derfor, jeg var sådan der, jeg vil gerne have de 2 stemmer der, for jeg vidste, at han gerne ville have det jo. Men har jeg egentlig med at løbe med dem? Jo, fordi så var jeg sådan, okay, ved du hvad, så tag dem, fordi altså, så jeg brugte bare hans taktik bare omvendt, ikke? For så i håbet om, at der var et eller andet fedt til sidst. Men så kom der den der med at bytte spillere, og det havde jeg overhovedet absolut aldrig. Det havde du ikke lyst til. Tror du, Kemal havde det? Absolut. Ja, det tror jeg også. Jeg tror også, han trak den lidt. Ja, 100%. Altså, det kan jeg mærke. Ja, men det kunne også være smart nok for Kemal. Ja, det kunne nemlig have været rigtig smart. Altså, det havde ligget lige så høje ben for ham. Men da du sagde nej, det har jeg ikke nogen interesse i, så sagde han også med det samme nej. Ja, det var, tror jeg, for ikke at miste. Ja, det tror jeg også. Fordi han havde regnet med, tror jeg, at jeg havde sagt, at skal vi et eller andet, altså en eller anden, ikke? Forsøgte ligesom at overtale ham til at tage en af vores svage spillere, ikke? Det tror jeg, han havde regnet med. Før Kjeldberg havde sagt spørgsmålet, så var jeg sådan,
det er jeg ikke interesseret i overhovedet, desværre. Så jeg tog til de forhandlinger der for holdets skyld, ikke for min egen skyld. Og Nynne, eller Toft, eller Louise, eller hvem der er over på hold nu, ikke? Altså, de er lige så meget hold nu, som jeg. Altså, det er ikke min beslutning at tage den. Nu kører rouletten. Rouletten, siger tak for det. Mega fedt, Johannes. Mega fedt at møde dig live. Ja. Du virker som en fed person. Ja, det må jeg sige. Selvom at jeg tænkte, at jeg river hovedet af ham, jeg skal op. Men Hvad har du ved? Du har ved, jeg har tabt 5.000 på dig. Nej, det kan jeg nej, dog ikke, men... Nu er det min tur til at spørge, hvem tror I så, der vinder? Ja, jeg troede jo, du ville komme derudad, derhen af, eller man siger. Hvem tror du, Mikkel? Jeg tør ikke gætte, fordi jeg er bange for, at I kan se noget i Johannes. Han tror på juristen. Og nu vil jeg kigge ned. Jeg fortsætter med at kigge ned. Jeg tror, det er... Man vil gerne sige Martin, fordi han står stærkt, men... Man vil også gerne sige Thijs, fordi ham kender jeg. Han har givet kørekort. Men... Har du? Ja, jeg har. Har du sjovt? Det går ikke med alle. Jeg ved bare ikke, hvor langt han kan komme med den der lidt... Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, han... Vi skal ikke snakke mere om det. Nej, det er fint. Jeg ved det jo ikke, men jeg har fået et navn at vide jo. Så blev vi færdige med Johannes. Det var meget godt, Mikkel. Det er godt. Ja, ikke også? Jo. Hvad siger du om ham? Hvad synes du? Jeg synes, han er en fin fyr. Det vil jeg sige. Ja, han ligger sgu fint. Ja, jeg synes jeg. Det er hyggeligt. Tror du på, at han ikke har fortrudt, han har givet op? Han sagde også lidt, at han ikke havde fortrudt, men der var lige lidt elementer af et eller andet, ikke? Så ja. Men jeg forstår godt, hvorfor han måske ikke har givet op, eller hvorfor han ikke har fortrudt, når han sådan siger det, men altså, lidt har han også fortrudt. Når han gerne vil med igen, så har han fortrudt lidt. Ja. Men han er en fed fyr. Det skal han have.